Ja, her er vi så allerede ude på Hanehovedet og ser nogenlunde det samme her. For eksempel et tørveskær lige foran os, som Ring han har stået og kigget på for 110 og 11 år siden. Her står jeg sammen med Finn Thermann og beundrer nogle spejlinger. Og her får man jo levende bevis for, at den natur derude, den er næsten uberørt i over 100 år, og man ser stålværket i baggrunden ude til venstre. Disse fantastiske låger eller lier, eller hvad de hedder, med de sindssyge spejlinger, og alle de små totter af liv, turene, som er blevet til øer, eller hvor der har været skåret tørv. Og så nærheden selvfølgelig til saltvandet. Og her har vi måske en af Rings sten. Det er i hvert fald en af dem, som jeg tror, det kan være. Og jeg har gået på alle årstider og fotograferet også for at se, hvordan isformationer ser ud. Her har vi selve bakkerne, som desværre er blevet svinet til med fyretræer, men man fik måske alligevel et indtryk af, hvordan de kom ind. Og skyformationer har altid interesseret mig, og på nogle af billederne ville jeg altså lave noget, som var meget mere voldsommere end den langsomme, jævne stigning. Faktisk sagde jeg på et tidspunkt til nogle af mine elever på akademiet, jeg håber, jeg ender mine dage som skyskabsmaler, i stedet for landskabsmaler, for det er en fascinerende verden, der er deroppe, lige uden for vores dør, hver eneste dag. Bundgarn er heller ikke så tosset. De beviser også noget om Rings forhold til spejlinger. Her har vi det første hold på 12 modificerede blindrammer, inden der bliver sat lærred på dem, hvor man tydeligt kan se stigningen 5% af gangen efter de første 10%. Og man ser også, hvor svært det er at sætte de store lærreder op. Det må foregå udendørs. Og en dejlig hvid flade, der skal svines til med farver om ikke så længe foran mit atelier. Og mit malerbord, mit oliemalebord skal det siges, for på lige overfor står mit akrylmalebord. Her sidder jeg ved at lave noget interessant med en pensel, som jeg har lært af en gammel engelsk opskrift. Jeg banker, når de er blevet mættet af vand, banker jeg hårene i stykker i spidsen. Og her ser man, hvordan jeg startede med en simpel tegning, nogle gange med nogle sporadiske farvestifter på, men det er, hvad jeg har haft som udgangspunkt, når jeg begyndte. Sådan ser grundlaget ud. Og fordi jeg maler med så tynd farve de første mange gange, så er jeg tit med himlen nødt til at vende billedet på hovedet, for at farven ikke skal drive ned i landskabet, som kommer. Og her er der så en masse varianter af, hvordan billederne har set ud i de tidlige stadier og senere også. Og jeg skriver simpelthen med kridt på dem, datoen og hvad det er for en variant. Og så, når jeg er færdig med at fotografere, så tager jeg bare en våd svamp og tager kridtsporene væk igen. Og det var mig selv, som fandt på det, at det kunne være sket for mig, når jeg blev en gammel mand, at se på, hvordan pokker de kom til at se ud, som de endte med at se ud, hvis de da nogensinde bliver færdige. Jeg ved, at på et tidspunkt kommer et interessant et med et af de to store, hvor man kan se, at jeg helt op til cirka 14 dage inden jeg afleverede det, der arbejdede jeg med en blå bræmme for oven, og det endte med at være en helt rødlig himmel. Og det er måske noget undervejs, må man sige. Og man bedes også lægge mærke til, at jeg altså i de tidlige stadier har haft Rings 3 åledrivkvaser med i alle tilfældene, for jeg startede med at male en simpel kopi af Ring, og så begyndte her kan man se, det her det endte med at være rødt over hele himlen, men i lang tid havde jeg, og her ser man, hvordan jeg laver underliggende spor til senere laseringer. Ja, det er det blodrøde, som hænger og ude inde i udstillingens start. Og der er så et blik i atelieret.